I'm just a teenage dirtbag baby. Yeah, I'm just a teenage dirtbag baby. I'm just a... Okay. Listen to Iron Maiden. Maybe won't be. Okay, det her, det er en af deres, eller det var deres første cover med deres nye bandmedlem, Ashton, ja, da han var kommet til. Yeah. Ja. Så det var deres første sang, som var Teenage Dirtbag. Mm. Ja, det var sådan det bandet, sådan det var sådan fuldendt nu bandet, så det er ret vigtigt cover. Ja. Ja. Det var det første video, de lagde på YouTube af dem alle sammen i en video. Ja. Ja. Ja, så det er special moment. Yeah. Special moment, Ashton kom i bandet. Yeah. Det er ikke sådan en mærkelig video, ligesom de andre det her. Det var sådan... This og is så, emotional. Det er virkelig... Yeah. Og så er det sjovt at se, fordi det er sådan en gammel video af dem synger, og nu er de bare meget bedre. De er mega små, og de, de ser bare så akavet ud. Det er så sødt. Yeah. Så kan man se dem, hvor gode de var. Yes. Yeah. Og her kommer klippet. Ja, det gør så! Yeah. Yeah.